Er vi overhovedet klar over, hvem det er, vi skal hjælpe, og hvilke venner og fjender vi har på jorden? Det korte svar er jo desværre nej. Og det er jo ærlig snak, og det værdsætter vi. Men Jakob Ellemann, han fortsætter sin sætning og bliver måske lidt for ærlig. Faktisk bevæger han sig ud i nærmest at dagdrømme på direkte tv. Det er ikke fuldstændig krystalklart, hvem der er hvem der er de gode, hvem der er de onde. Og det ville være dejligt, hvis vi havde en sort-hvid verden, hvor alle de onde, de havde sorte hatte på. Så... Ja. Og nu er spørgsmålet selvfølgelig, hvorfor ville det være nemmere, hvis alle de onde havde sorte hatte på? Det er et fantastisk manuskript til en western, det her. Ja. Det er fordi, så kan man bedre se dem i dagslys. Og så kan man bedre Ramme dem. Dem. Tror I, han siger det her? Ja, det tror jeg efterhånden. Hvor alle de onde, de havde sorte hatte på, så var det også nemmere at ramme. Ja. Så Jakob Ellemann har altså ingen idé om, hvem der er venner og fjender, og han ville ønske, at de alle sammen havde hatte på, så han bedre kunne ramme dem. Det er selvfølgelig lidt bekymrende, at vi skal i krig, og ingen rigtig har styr på, hvad der skal ske. Men se det fra den lyse side, lige præcis det har vi prøvet mange gange før. Næste runde.